Nej, nu skal I høre. Da jeg som ganske ung måtte finde mig et arbejde, fordi jeg skulle betale 500 kroner for et værelse hjemme hos mine forældre, så tænkte jeg, fuck det. Jamen, så gik jeg i gang med at undersøge markedet for, hvor man kunne få et job og så videre. Lige pludselig så det mig i øjnene, at vores lokalavis, som også førte, jeg siger dem side 4, og så folk, der ønskede arbejde, kunne henvende sig både her og der. Så jeg kastede mig ud i myldret og endte på en fabrik, hvor vi skulle lave, hvad siger du, mine dæmmer og herrer. Vi kunne ikke undlade at gøre det, altså. Vi var nødt til at gøre det. Springvandsfabrikken Kuva. Og Kuva, det stod for jeg aner det ikke. Men vi lavede de der fantastiske springvand. Og i mine damer og herres medhør, det var lavet af grøn plast. Altså sådan en dejlig rund tallerken af grøn plast. Og på den, der satte man små sandslotte og lidt blomster her og lidt ting og tangel. Og så kunne den stå der og spule lidt ud over det dejlige grønne men jeg var pisse sur. Jeg gad kraftstejle ikke at være borer mig der. Så jeg borede nogle mega store huller og satte en mega stor sprudlig så når folk fik dem ud, og de havde købt dem, og de havde siddet hjemme, og vi har købt sådan et dejligt sæt. Nu skal vi tænde for det. Og så stod der en 2,5 meter høj valgstråle op i luften, ikke altså? Det var mega flot. Jeg blev fyret, og jeg leder stadigvæk efter et arbejde, så ham der beskæftigelsesministeren ring til mig. Jeg kan stadig.